det er den i hvert fald. Og kæft, mand, den træk jo. Jeg hjalp dig med at trække op, mand. Der var max pres på, men det gik helt op i ryggen og bag benet hele lorten, mand. Og lige for at fortælle, hvor stor den er. Hvor meget har du den gang? Det er ikke vigtigt gjort. Hvor er målkortet hen? Den ligger her et eller andet sted. Det er smidt det hen. Hvor fanden var det? Nej.